Det virker ikke nu. Skal du have tøj på? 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 Skal du have tøj nu? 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 Skal der have tøj på? Du! Skal du have tøj på? Skal du ud og køre? Du er fræk. Prøv sådan helt vildt. Hvad? Prøv sådan helt vildt til ham. Sådan rigtig skal der have tøj på? Sådan. Det virker helt vildt godt. Skal du have tøj på? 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 Skal du det? Skal du det, hva'? Skal du ind og sove? Skal du altid det? Du skal have tøj på. Du skal have tøj på. Du skal have en ring. Du har fået en ring nu. Du. Cykle. Du. Du skal have tøj på.